Jamen, halløjsa. Vi skal dykke ind i noget mere Little Nightmares 2. Jeg ved ikke, om jeg har set frem til det, eller om jeg rent faktisk har prøvet at undgå det. Fordi jeg kan huske, det skræmte mig temmelig meget sidst, og det var rigtig, rigtig creepy. Men ja, nu er vi her i hvert fald. Og jeg kan faktisk overhovedet ikke huske, hvad vi skulle. Når vi skulle trække den her, var det ikke sådan? Eller var det ikke den her vej, vi kom? Nå, det var her, vi fandt den der lille figur der. Så det er ikke den her vej. Så er spørgsmålet jo, hvor vi skal have... Nå, jeg tror måske, at vi skal samle den her op, og så trykke på knappen. Nå ja, der var det her med den her kørestol her. Spørgsmålet er, hvad vi skal. Tror I, han reagerer, hvis jeg gør et eller andet med lyset? Nej. Nu bliver det rigtig ulækkert. Ja, jeg tænkte nok. Men hvad skal jeg herfra? Skal jeg måske tænde lyset igen? Så han bare står stille. Sådan der. Så burde der ikke være noget. Dejligt. Så tror jeg skal skubbe den her, ja. Altså sådan nogle ting, hvor pokker skal jeg vide det fra. Jeg kan godt mærke, at jeg virkelig ikke har nerverne til det. Til at spille det her. Ej, det der ser virkelig, virkelig nastigt ud. Der er en eller anden, der kommer til at blive levende. Jeg ved bare ikke, hvem det er. Det er nok ham der. Ham der, I guess. Hvad skal jeg gøre? Altså, de kommer alle sammen imod mig. Hvordan i alverden skal jeg komme forbi det der sted? Måske skal jeg gå så langt mod væggen som muligt. Men de kommer jo også den vej. Hvordan pokker skal jeg gøre det? Okay, nu prøver jeg mig bare frem. Og så håber på, at jeg ikke bliver fanget. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg klarer det der, men det gør jeg. Nå, fedt. Du skal ikke komme og sige til mig, at jeg skal igennem her igen. Jeg tror lige. Det var den mest frustrerende sektion, det der. Det må jeg nok sige. Nu skal vi have den med. Okay. Jeg følger bare dig 6. Det var helt klart den mest frustrerende sektion, det der. Kom 6. Hold mig i hånden. Ej.
Ej, hvor sjovt. Når jeg lyser på hende, så putter hun hænderne for hovedet. Ligesom lad være med at lys på magtigt. Det her tegner overhovedet ikke godt. Hold mig i hånd 6. Nå, det kan du ikke engang. Puha. Altså, grafikken er rigtig god, men hold nu op, hvor er det også creepy. Jeg kan høre noget. Der er en, der griner i mørket. Lad nu være, mand. Hvad får du overstået? Du kommer også, ikke? Ja, okay. Godt. Kom. Hvad pokker foregår der her? Altså, jeg ved godt, at det dukker sådan noget mannequins, men... Den der hånd igen. Jeg skal have en måde at banke den på. Sådan, kom her. Du skal ikke tro, jeg er bange for dig, kom her. Gå ind. Og vi skal smadre den først, eller hvad? Sådan. Kom 6. Nej. Er du gal? Nogle creepy masker. Jeg kan virkelig mærke, at mit hjerte banker. Hvad sker der? Hvad foregår der her? Hvad i... Hvad pokker er det der? Iu, siger jeg bare. Okay, der er ham, der bygger den måske. Han er godt nok stor. Jeg tror, vi skal skynde os og gemme os her. Altså, kunne du ikke lave det der uden at stå på hovedet? Eller hænge? No idea. Too many questions. Hvorfor kommer du herind? Hvad er der med dig? Hallo? Det fik mig til at holde vejret. Det skulle jeg måske ikke have gjort. Jeg skulle måske ikke have været så hurtig. Hvor skal jeg hen? Nej, jeg skal have et eller andet til at åbne den der. Men jeg har jo ikke noget i hænderne. Er der et eller andet her, jeg kan samle op og... det var tæt på. Okay, der er noget på gulvet derovre. Jeg skal bare have en af de ting. Hvor er han ulækker. Hans ansigt, det er nærmest som om det er lavet af modellervoks. Han ser totalt ulækker ud. Det var på et hængende hår, det der. Puha. Det er ikke sjovt, det her. Altså, ikke nogen chancer. Jeg venter lige her. Hvad? Nå, jeg skulle bare løbe måske. Løb. Sådan der. Nu ved du ikke, hvor jeg er.
Medmindre du også skal strække din nakke. Det håber jeg virkelig ikke, du kan. Bare gå ind. Der er ikke nogen. Du hørte forkert. Den åbner af sig selv. Kommer han tilbage? Okay, siden 6 går ud, så tror jeg ikke, han kommer tilbage. Oj. Lad være med at sige, at han kommer ind herfra et eller andet sted. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det, når jeg ikke ved, om der kommer... Om der kommer til at ske noget. Oj. Nerverne sidder helt ude på tøjet. Er vi færdige med ham? Nej, nu er der igen det der med perspektivet der. Okay, jeg tror, at vi kravler ned. Er det ikke et stykke stof? Ja. Er det ikke et stykke stof, det her? Ja, okay. Ja. Okay, vi har ikke fået nogen nøgle indtil videre, har vi? Har vi? Jeg tror ikke, vi har fået nogen nøgle, desværre. Er der en nøgle herinde? Jeg aner ikke lige, hvorfor jeg gør det, men... Hvorfor skubber du mig ind igen? Nej. Jeg kan ikke lide det uden sex. Jeg kan ikke lide at føle mig alene. Hvor er den pokkersnøgle? Den er der. Kan vel godt tage stolen. Kan jeg ikke? Den har endda hjul. I don't like this. Jeg går ud fra, at jeg bare lige skal åbne alle dem her først. Lad være med at blive levende, please. Altså, jeg kan virkelig ikke håndtere det. Okay. Ja. Nå, ja, okay. Ja, okay. Nu har jeg den. Det havde jeg så ikke. Sådan der. Yes. Nøgle til mig. Yes. Formode 6. Jeg vil bare ud herfra. Please formode 6. Det kunne lige passe, at hun også lige blev ond. Og sagde, nej, jeg lukker dig ikke ud igen. Hold mig i hånden, 6. Øj. Hvad vil jeg gøre uden dig? Vi er enige om, at jeg tog nøglen, ikke? Jeg kan ikke få lov til at åbne. Det kunne jeg godt nu. Jeg håber snart, vi kommer ud af det her ligehus her. Det vil være super duper. Okay. Jeg går ud fra, at vi skal op. På en eller anden måde. Vi kan klatre på dem. Det vidste jeg ikke. Og så skal vi manøvrere. Er det ikke det, der hedder? Manøvrere os. Sådan. Smukt. Han er der igen.
Why? Hvorfor kan jeg aldrig slippe for ham der? Jeg skal have stikkontakten. Alright. Men hvordan gør jeg det? Og hvor er stikkontakten? Gør jeg godt det. Nå ja, hygiejnen. Den skal man altid huske, ikke? Man kan bare mærke, hvor tung han er, på grund af kameraet, der ryster så meget. Ham skal man ikke flette fingre med i hvert fald. Det var ikke her, jeg skulle gad vide, om jeg skal smadre den her og rykke ham herind. Og så gøre et eller andet derude. Nej. Jeg ved ikke, om det er en kontakt, jeg kan se deroppe. Så bliver vi fanget, du. Jeg fandt ud af, at det var noget så simpelt og noget så åndssvagt. Altså, at lægge sådan en mekanisme her, det er nok meget mærkeligt. Så I også, at 600 huset? Men basically, hvad jeg skulle ikke, det var, at 600 skulle give mig en hestesko. Hvor pokker skulle jeg vide det fra? Det ser ikke godt ud, det der. Men jeg tror, jeg skal herop. Det er i hvert fald den eneste vej, man kan. Der var også en stikkontakt der, så jeg. Kan jeg vide, om det er den, jeg skal slukke lige nu? Ja, okay, jeg tror, jeg skal slukke den, og så popper der en eller anden, jeg ved stadig ikke, hvad de hedder, de der ting, der popper ud. Hvad er det hedder? Nej, altså jo mere jeg prøver at tænke på det, jo mere kan jeg ikke huske det, altså. Men de der ting, I ved godt, hvad det er. Altså dem, jeg skal have for at åbne døren, ikke? Jeg kan vide, om dem popper ud, når jeg trækker i stikkontakten. Det kunne faktisk godt tænkes. Så der var simpelthen den der ting, jeg skal have fat i. Jeg tænkte nok, det lignede sådan en... Sådan en stikkontakt der. Eller... ting. Yes, så har vi den. Kom. Kom så. Gå nu. Løb. Det var tæt på. Det er godt nok tæt på det her. Six, hvordan kan du være så hurtig? Op! Six! Bop! Nej! Six! Gå nu ind! Du kan ikke gå ind. Jeg kan ikke gå ind. What? Sådan der. Ej, brænder vi ham?
Okay, 6, hun er lidt af en psycho, kan man mærke. Har du bare tænkt dig at sidde her? Kan du give mig en hestesko? Nå, så slap vi i det mindste for ham. Det er da rigtig godt. Det er jeg meget glad for. Men indtil videre synes jeg, at det er den bedste karakter af dem alle sammen. Den sejeste i hvert fald. Nå, men jeg tænker i hvert fald, at det var det for det her afsnit. Hold nu op, hvor jeg synes, det her afsnit var en lille smule mere frustrerende end de andre afsnit. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er tilbage i spillet. Jeg tror, det er en time eller et eller andet. Nu må vi lige se, hvordan det kommer til at gå næste gang. Det kan være, at vi bare tager den i et hug i næste afsnit, ikke? Men ja, jeg er i hvert fald glad for, hvis du nåede hertil, at du har kigget med. Og så ses vi bare næste gang. Pas godt på jer selv.